Se, der kommer dyreplan. Og hvad med dig selv, måske? Hvad? Ja, Sten, hvad med dig selv? Hvad fanden snakker du om? Ja, hvad mener du? Jeg mener, hvad med dig selv? Hvad med dig selv der? Du er da bare en taber. Kalder du mig for dyreplager, tøsedrenger efter aber? Og ja, så så man lige dig selv. Du er da nok. Helt ærligt, du er totalt forklaret alligevel sagtigt. Så kom Anton, hvis du er tørklæde. Dit lange sokkehyl. For dine bukser flager, når jeg giver dig stokkebryl. Og en sko lige i måsen. Jeg losser din mor hårdt. I skridtet råber alle ud af dåsen. Dem der ligger på jorden må man træde på. Og dem der visker, de lyver. Hvis ikke de visker, jeg er rå. Min kæft har ingen holdeplads. Bas og vær på vagt. Og hvis der er mere med dig, så bliver det sagt. For det man siger er man selv. Det står i aktuel, at du er en flødekaramel. Så bytte købmand og klappe kage. Send den videre og prut skid, men aldrig tilbage. Det man siger er man selv. Det står i aktuel, at du er en flødekaramel. Så bytte købmand og klappe kage. Send den videre, men aldrig tilbage. Hvad med dig selv? Bellefryd, kom igen. Din mor hun er for gavmild. Din far er 10 forskellige mænd. Og min far, han kan tæve hver en af dem. Og hvis du tror at helle gælder, må du hellere skynde dig hjem. Du giver mig spejl, når jeg disser dig. Men jeg er hook på at slappe dig. Min trumf dobbelt spejl med du på. 1, 2, 3 kroner for mig. Se, jeg vandt. Du er en pik, antilope og en røvfirkant. Og det var dig, der startede. Men mig, der slutter lortet af. Jeg kaster dig rundt som karameller sidste skoledag. Du lagde op til duel. Nu er du selv blevet ødelagt. Der bliver ikke mere med dig. Men hvis der gør, så bliver det motherfucking chak til de voksne, bitch. Tøsedreng. Ja, totalt tøsedreng. Og